Godt. Nu så er vi tilbage igen. Nu skal jeg lige huske, hvor langt vi var kommet. Lad os se, hvad har vi? Vi har masser af jord, det kan vi ikke bruge til noget. Eller hvad? Eller hvad? Det synes jeg. Vi skal lige have skovl. Som, som, som. Bidem, bom, bom, kiste. Vi lægger lige nogle af de der ting væk. Det skal ikke bruges til noget. I hvert fald ikke lige nu. Jeg skal bruge det der jord og glas. Det er vigtigt. Sådan der, sådan der. Sådan der. Så går vi ud og graver. Er ikke så meget at sige. Jeg har lavet en hel masse gameplay i dag. Left 4 Dead har jeg lavet nogle gameplay. Og hvad hedder det? Nu så har jeg spillet lidt 4. Jeg ved ikke om I kender det spil. Det er sådan en gyserspil. Eller gyser. Det er sådan en psykologisk gyser. Det fyha, jeg hader psykologiske gyserspil, hvor man bliver chokket, og alt muligt chokspil, kan man godt sige det er, men det kan man ikke. Nå, det troede man kun. Så må jeg finde dem her igen. Ja, det er sådan et psykologisk spil. Det, I må vide, hvad jeg mener med det. Dem, som der har forstand på det, ved det. Men ellers grineren spil. Find lidt af sand også, så det kunne se pænt ud. Jeg holder en lille pause med Minecraft. Nu spiller jeg bare de her Let's Play. Fordi jeg synes ikke, jeg er så meget lyst til Minecraft. Jeg har også spillet det i lang tid nu. Og så siger folk, man kan da ikke blive træt af Minecraft. Jo, det kan man godt. Derfor vil jeg gerne spørge om, om jeg skal lave en channel, eller hvad det hedder, YouTube-kanal, hvor jeg sætter mine gameplays derind, fordi så vil jeg rykke alle mine gameplay derover i stedet for. Men så skal man også regne med, så kommer der nok ikke så mange film på et stykke tid, kun Minecraft, kun med Minecraft og ikke så meget andet. Min lillebror. Lillebror Johan er en del af familien. Han har også lavet en herinde, han hedder Alt Magt til Minecraft. Han laver heller ikke så mange film, fordi der skal ikke så meget til, for han bliver slået ud, desværre. Han laver ikke Let's Play og sådan noget. Han lægger kun film ud, hvor det er musik og sådan noget, det synes jeg også er fint nok for ham. Så I kan lige gå ned og kigge. Han har ikke lavet så mange. Han har lavet to film eller noget med TNT. Og jeg har sagt til ham, at han måske skulle også prøve noget at lave noget andet, men det gider han ikke lytte til. Grave lidt. Og forhåbentlig finder vi noget spændende dernede. Godt, så dykker vi. Dyk, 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 dyk.
skal ikke gøre den for høj. Jeg skal bare gøre den. Folk gør den to høj. Ser jeg dem altid gøre. Og nu skal jeg lige fjerne noget jord, kan jeg godt fornemme med. Det er sgu svært at finde ud af, hvad man skal sige. Jeg skal i hvert fald lave trapper nedad, som jeg gjorde i en af mine andre let's play. Jeg blev simpelthen så ked af det over, at den var blevet slettet, men jeg synes heller ikke, den var specielt god, at jeg synes selv havde lavet mange fejl i den. Og jeg laver, hvis det bliver muligt, så laver jeg en super film på en tidspunkt med når det er fordi, der er så mange ting, der har stoppet mig. Det er jeg jo rigtig glad for. 375, nej, 87. Men selvfølgelig for den her film, så er det 170, 75, blablabla. Og det synes jeg jo, det er jeg jo glad for. Så jeg vil lave en eller anden speciel film om det. Men som sagt, så er jeg ikke så meget på, så det som jeg i PET plejer at lave, det er jo bare dødssyge TNT-film. Der er nogen, som jeg godt kan lide det, men ikke hele tiden. Det forstår jeg også godt. Der er også nogen, der var en her i dag, som er au, kan du da lige? Nu kan jeg fornemme, der er sand deroppe. Lad mig se. Kan man sgu da ikke. Hvis jeg gør sådan her. Så ligger man der. Duk, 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 duk. Ja, det er mit hus. Mit sand. Jeg gør heller ikke så meget ud af, at det skal se pænt ud nede i min tunnel. Det synes jeg også er ærgerligt, at jeg ikke gør det. Jeg kan godt finde ud af det, når jeg så først har gået i gang. Jeg havde faktisk en imponerende stor byggegrund. Da jeg første gang spillede Minecraft, så fyldte min map over 25. Og jeg havde kun spillet på den i 2-3 uger eller noget. Jeg ved ikke, om det er voldsomt. Der er jo selvfølgelig nogen, som der kan overgå det, og det er der jo nørder nok til. Ikke for at fornærme nogen. Der er jo folk, som der godt kan blive ret fornærme over sådan noget. Jeg har ikke nogen problemer med nørder. Eller World of Warcraft nørder. Og det er jo sådan nogen, som der sidder 24, nej, 24-7, jeg siger hele året. Ja. Det er også 24-7, men fuck det. Undskyld. Jeg har selv spillet World of Warcraft, og jeg forstår godt, at det er det, at der er så mange folk, som der spiller det også. Sjovt nok, jeg har faktisk tænkt på, at jeg ville lave en lille gameplay over det på et tidspunkt. Ikke fordi folk skal spille det, bare fordi jeg spiller det. Jeg spiller det i hvert fald ikke om sommeren. Det gider jeg simpelthen ikke bruge til min tid på, så heller Minecraft eller andet. Fordi så ved jeg, at jeg bliver opslugt af det. Så laver jeg simpelthen ikke andet end at spille World of Warcraft. Fordi man bliver sgu bit af det. Nu så bare der også en knæk, da det lige kom ud, det der World of Warcraft. WoW. Skal vi bare kalde det WoW? Det der WoW, at der var en knægt i England, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske det, I må ikke hænge mig op på det. Han havde spillet så meget, at han døde af det. Det at dø for en spil. Ja, okay. Det synes jeg er voldsomt. Det ville være også voldsomt, hvis der var en, som var død af Minecraft.
Fed reklame. Nej, ja. Det må jeg hellere bruge senere. En af mine venner, som der hedder Lars. Hvis du ser den her film, så bare rolig, jeg sviner dig ikke til. Det gør jeg kun på arbejde. Det er... Han går virkelig i gang med at bygge, når han er nede i sin mine. Hvis I vil, så kan jeg godt vise en af hans mapper, jeg har fået lov af ham. At vise nogle af hans mapper, så kan I se, hvordan han bygger. Det vil være skide sjovt at vise jer det. Han er nemlig... vi spiller nemlig Minecraft på arbejde. Laus. Vi er den eneste arbejde, som der får lov til det. Og ja, det kan godt være, der er også andre, men vi er i hvert fald en af dem, som der får lov til det. Ret voldsomt, faktisk. Punktum. Nå, men jeg bliver så irriteret over, at folk ikke fornærmet over de allermindste, mindste ting. Altså, jeg snakker underligt. Det er sgu da så mange, som jeg gør. Det er et og en. Som eksempel, jeg siger nogle ord en smule forkert. Det indrømmer jeg. Men så kan jeg da bare fuck af. Det er ikke mit problem. I kan bare se nogle af de andre Minecraft-film, hvor de snakker ordentligt. Men jeg er, som jeg er nu. Ja. Og det siger min kammerat også, at jeg skal bare blive ved med at lave film. Jeg synes, det er sjovt at lave film, og jeg gør det ikke for at blive berømt eller noget. Der er mange, som jeg gør, de regner med, at jamen, så laver vi 50-60 film om dagen. Så er vi da sikre på, at der er nogen, som ser dem og sopper os og bliver super kendte på det. Nej, sådan er jeg ikke. Jeg var på et tidspunkt, det indrømmer jeg også, at jeg ville lave film for, at der skulle folk, som skulle se dem, og de skulle trykke, synes godt om mig det. Det fandt jeg også ud af. Til sidst, det skulle jeg ikke gøre, fordi så gjorde folk det ikke alligevel. Men der var lige en periode, hvor jeg trykkede, skrev, at det gider I et tryk, synes godt om, så bliver jeg glad. Så gjorde de det, men så efter femte film eller noget, så holdt folk op med det. Men det er fint, det er fint. Men man skal heller ikke tvinges til noget. Og jeg håber da heller ikke, der er nogen folk, som der skal svine mig til, fordi dem blokker jeg jo bare. Som sagt, så kan de bare finde nogle andre film, som de kan se. Jeg blokker dem bare. Nå, det var en dejlig samtale, og føler jeg mig helt lidt. Laus. Kraver vi i hvert fald. Og jo, at der er også mange, som der har spurgt mig om, at jeg skulle lave en server, og det har jeg også sagt i en af mine film, men det vil jeg gerne sige igen. Det er, jo, jeg vil gerne lave en server, så folk kunne komme ind og spille sammen med mig, og jeg kunne filme det, og hygge, og mande, hør mig og alt det, men jeg har sgu ikke lige råd til at købe mig en server, selvom det måske er billigt, og jeg er nemlig nær i angående sådan noget. Og lave en server på min computer, det vil jeg også gerne, men det kan jeg så heller ikke. Fordi at, så skal min computer stå 24/7. Og jo, jeg er rigtig glad for, at det gider at spille sammen med mig, og det, men nej, det bliver det heller ikke.
Der er også mange, som spørger mig om i Left 4 Dead. Meget faktisk. om vi skulle spille sammen og sådan noget. Og jo, det vil jeg også gerne, men jeg har så mange ting at lave. Og så endelig, når jeg har tid til at spille med andre, jamen så har jeg nogle af mine rigtige venner, som jeg kender fra virkeligheden, som jeg spiller med i stedet for. Så de tidspunkter, hvor jeg spiller sammen med jer derude, det er de tidspunkter, hvor jeg kan spille med mine kammerater. Men selvfølgelig, at jeg har fået mange kammerater siden, at jeg oprettede den her YouTube. Esben, Brian from Denmark, tror jeg nok, han bliver kaldt. Og jeg tror nok, der er tre, som hedder Kasper. Som mig. Pisse i tænder, faktisk, fordi jeg har en gruppe på Facebook, som hedder Alt Magt til Minecraft. Det synes jeg også, I skulle melde jer til. Der er der tre, som hedder Kasper, så når de skriver, Kasper, jeg skal snakke med dig. Bøh, hvem er os? Så det er jo svært nok. Yay. Nej, det er første gang, jeg hygger mig så meget med Minecraft, så ved at snakke med mig selv. Den her film, den deler jeg op i 15 eller noget minutter, så folk kan se, bliver nemmere at se. Nu laver jeg lige pludselig håndtegn og alt muligt, men det er jo lige meget, jeg kan jo ikke se mig, så skal jeg lige pludselig have webkamera. Ja, det var faktisk en fed idé. Men så bliver det nok en anden gang. Så bliver det en Let's Play episode 2 eller noget andet. Det er den næste.